fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn, og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag noget mod dette barn, som vi bærer frem for dit åsyn. Indlem det i din menighed, og bevar det i dit samfund, både her og i Israel. Så er vi kommet her til præstefamiliens spisestue. Skål. Skål. Jamen, skål og velkommen. Skål. Ja, tak. Vi hilser på Peter. Ja. Ja. Skål. Skål, Peter. For helbredt. Ja. Tak på hans vegne. Og så er vi ude i præstegårdshaven. Og her bagved, der er sådan en gravhøj. Er det godt, Kim? Undskyld. Jeg sad lige og stenede. Hvad sagde du? Jeg siger, er det godt? Ja, ja, det er det faktisk. Mad i maven. Og... Svælgstien i Brunsbæk Mølle. Og det er ikke en romantisk tur. Man kan altså ikke gå ved siden af hinanden. Nej. Det er så den hovedløse hest, og der går en legende om, at der render en hest rundt uden hoved. Men nogen vil påstå, at den mangler mere end hovedet. Sjovt, lige hvor dig, der fik fat i den. Ej, den her, den er meget... Men jeg synes, det er nok svært at transportere sådan her med. Jeg synes, det er nok den der... Det var måske den her plukken. Hvad laver I? Vi laver bæger. Vi laver bæger. Hanne, hun lige lærte os at lave bæger. Nej, vi laver dem sådan set ikke. Vi tager dem i naturen. Vi opdager dem der. Jeg er slet ikke sikkert, at det her siv, det vidste, det her en bæger inde i sig. Jeg tror ikke, det er specielt klart på at forstå det her nede også. Ja, det tror jeg, man har brugt. Det er jo lidt mere. Det vidste man, det var godt. Thank you.
noget halsmål på grunden. Ja. Rigtig vindueskiver. Mm-hmm. Ja. Ja. Ja, en stor have. Den har folk, den kommer til fra havet. Hvad er nu det er for kloster? Helligkorskloster. Tre hellige. Tre nummer tre. Nej, bare hellige kors. Nej, nummer tre hellige. Tre hellige kongers kloster.